Nogle af vores scenografi-items, f.eks. gravemaskinerne og karusellen, de har deres egne indbyggede animationer. Den måde, man tilgår dem, det er ved, at man trykker på dem inde i instruktionsrummet, og så har de sådan en klaptræ her. Hvis jeg trykker på klaptræet, så kan jeg preview forskellige animationer. Og for køretøjerne er det altid sådan, at den første, det er, at den er tændt. I kan se, at den står og vibrerer her. Det vil jeg gerne have, at den bliver ved med, så jeg tækker lige loop-funktionen hernede og trykker plus. Så er den tændt. Ellers så kan vi se her, når vi trykker på dem, at så kan vi preview, hvad de skal gøre. Jeg tror, vi skal have den her graveanimation, og den skal være langsom. Sådan der. Yes, vi tilføjer den. Så er den der, og når den er færdig, eller bare her omkring måske, så skal vi have den til at begynde at dreje, så vi trykker på rendegraveren, trykker på animationsikonet her, og så finder vi den animation, vi gerne vil have. Jeg tror, at vi skal have den her. Yes! Og når den er kommet derover, så tror jeg, at vi skal have den til at vælge den her, hvor den ligesom tømmer grabben. Sådan der. Så lad os prøve at se det. Den bliver tændt, den graver, den drejer, og den tømmer grabben. Sådan der er det. Held og lykke med det.